da jeg så blev indfanget igen. Jeg flygtede, blev indfanget, kom i Vestre igen, og så sad jeg... Jeg, vil i... gerne lige have vinklen der, hvor man ja. flygter, hvor lang tid får du lov til at flygte så? Jeg var på fri fod 14 dage. Okay. Og det var jeg er glad for, at jeg gjorde det. Både for sådan mm. psykisk, at jeg mente jo ikke, at de havde ret til at beholde mig der, så jeg, det var derfor, jeg gik. Men også bare for at få et afbræk efter tre måneder i, øh, i isolationsfængsel, så jeg havde jeg lige brug for at komme ud og... Fordi jeg ikke havde mødt frivilligt til afsoningen, så var jeg jo udgangsspærret, hedder det. Så jeg ville ikke kunne komme på udgang, før der var gået seks måneder. Mm. Så jeg bevilgede mig selv noget udgang, og det er jeg glad for, at jeg gjorde, fordi det har helt sikkert hjulpet på min, øh, min gejst og mit humør at komme lidt ud trods alt. Hvordan blev det så nåbet igen? Jeg blev bare anholdt derhjemme i København. Jeg Nå, så du havde, du havde på en eller anden måde formået at komme fra Sønderjylland til København? Ja, ja. ja, ja. Jeg får ikke bare rundt i, i Sønderjylland i, eller i, i Jylland der i 14 dage. Nej, nej. Jeg har jo mange ressourcer, og jeg kender mange mennesker og sådan noget, så det er jo nemt for mig at... Og hvordan gjorde du det? Du lånte en telefon i stedet for at ringe til en? Eller? Ja, nu vil jeg ikke komme ind på alt for mange detaljer. Det kan godt sætte, sætte nogle mennesker i nogle penible situationer, men ja, jeg fik jo arrangeret det sådan, at jeg havde ressourcerne til at tage dig fra. Ja. Øh, og komme hjem til København. Og det er ikke sådan, når du flygter fra fængsel, så er det ikke sådan, at der er nogle vagter, der løber ved dig, og du sådan skal at det er sådan helt panisk, eller hvad? Jeg tror, at de har stående ordre i lukkede fængsler om, at de intet gør for at forhindre folk i at forlade området, fordi det er jo meningsløst. Mm. Så må man bare gøre det fem minutter efter, hvor der ikke er nogen vagt. Altså, et, et åbent fængsel. Øhm, koncept er jo, at fangerne er deres egne fangevogtere. Det er dem, der forhindrer mm. dem i at gå. Det er ikke hverken mure eller vagter eller nogen andre ting. Det er kun dem selv. Man, skal være, man, man er der jo frivilligt i virkeligheden. Ja. Fuck, hvor crazy. <laughs> det, er, det, er, mange crazy ting, men du har så været... Du, hvordan blev du så fanget igen? Efter 14 jeg, jeg, bare anholdt hjemme i København øh, på de adresser, som politiet godt ved, jeg befinder mig på. Mm. Øh, så ja, same procedure as last year, blev kørt tilbage i Vestre, og øh, så tror jeg, de fandt ud af, at der var ikke rigtig nogen steder, de kunne have mig. Altså, fordi jeg skulle ind i et lukket fængsel, men der er ikke særlig mange pladser i lukkede fængsler, og jeg tror heller ikke, at et lukket fængsel nødvendigvis vil være glad for at få en fange, der gerne vil være i frivillig isolation, fordi de kunne ikke bare sætte mig i et lukket fængsel, og så have mig gående blandt resten af befolkningen. Det ville være endnu værre end Sønderomme, fordi de mennesker, der befolker et lukket fængsel, er jo typisk af en endnu værre kaliber end dem, der er et åbent, så der ville jeg være endnu større far. Øhm, så jeg sad egentlig bare de sidste 6 måneder øh, i celle 273 i Vesterfængsel. Øhm, en times skoretur om dagen, to gange mad om dagen, der er egentlig tre gange mad, men jeg spiser ikke morgenmad. Øhm, så der fik jeg virkelig hamret nogle rutiner hjem med noget træning og noget læsning og rimelig meget kedsomhed op i et og DR2. Ja, så det var øh, der var ikke var der altså var der tv kanaler i den celle så ja der er øh, vi har sat store tv kanaler så jeg skulle næsten tildele sådan en eller anden form for æresgrad i 2. verdenskrig fordi der er history channel og mm. det handler næsten kun om 2. verdenskrig øh, så der er egentlig nogle okay ting at se men man får hurtigt set sig igennem det er jo, det er jo flow tv det er jo ikke streaming eller noget nej nej øh, man får relativt hurtigt set sig igennem de film de viser og de serier de viser og og den slags ting, så det bliver sgu lidt kedeligt, må jeg ærligt indrømme. Så ja. det var godt, at jeg, jeg kunne godt få et, jeg havde tre gårdtursmarkere derinde, øhm, sådan lidt på skift, hvor man så kan gå gårdtur med en, en anden person. Øhm, det var også godt for mig, skulle jeg jo, altså bare det at tale med et andet menneske, næsten lige meget hvem det er, og hvordan er hvorledes, bare det at have noget social kontakt til en eller anden, er, er godt. Øhm, så vi fik også trænet relativt meget sammen. Øh, specielt to Marker To, Vi øh, lavede forfærdelig mange burpees og spurter og øh, alle mulige ting, hvor vi virkelig var gode til at aktivere hinanden, altså sådan fysisk. Ja. Øh, så det har vi helt sikkert også sådan reddet, altså, bragt mit humør op øh, et par, par skalaer, men jeg vil ikke anbefale nogen at sidde et halvt år i, øh, i Vesterfængsel, øh, i isolationsforhold. Det er monster Altså, det er det det er ligesom at være i koma, bare mens man er vågen. Man er sådan, du oplever ikke rigtig noget, og du kan ikke sådan rigtig ændre noget. Det er bare det samme og det samme og det samme, dag ud og dag ind, uden et enligt indhold. Fik det der nogen sådan, altså da du sad i fængsel, fik det der sådan, det fik dig aldrig nogensinde afsporet for den vision, du så på? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg har sådan tænkt over det selv, at man tænkte, man kunne godt sidde der og bare tænke, er det, det, jeg, jeg det, at gør, gør det aldrig igen. Det ja. gør det aldrig igen. Øh, jeg, jeg vil ikke øh, risikere det her Men altså et Jeg har jo gjort det igen Så der kommer jo noget Lige meget hvad jeg har tænkt at gøre Under det ophold Men nej jeg har faktisk Jeg synes nærmest det har Det styrket mig at tænke på At jeg sad derfor I min egen optik Og har gjort noget der var godt ja. Altså jeg, jeg synes jo Jeg har gjort Danmark til et bedre sted Der er der andre der synes Jeg har gjort Danmark til et dårligere sted det, Dem findes der mange af men jeg synes selv, jeg sad der med et sådan værdigt formål, og det var egentlig godt at tænke på, at ikke bare at tænke, og jeg sidder fordi jeg har brudt ind hos fru Hansen og fru Jensen og øh, frøken Frederiksen 14.000 gange. Altså, det tror jeg ikke, man kunne finde noget styrke i rigtigt, men jeg synes, Nej. jeg kunne finde noget styrke i, at der var en mening med, at de ting, jeg havde gjort. Var ja. der noget tidspunkt, du græd i fængsler? Nej. Mm. Det kan jeg sige, at øh, selvom jeg har fået lettere til tårer, som så... Nogle af 40-årige. Så, så græder jeg ikke over det. Jeg, ikke, jeg græder ikke rigtig over min egen... Øh, min egen lidelse, synes jeg. Jeg altså, kan godt... Altså... Al, al, alle mulige andre ting, jeg kan knippe dem tårer over i fjernsyn og sådan noget, men jeg har aldrig... Nej, det, det, det har jeg faktisk ikke rigtig... Øh, og vil, vil jeg sige det, hvis jeg havde det, vil jeg måske nok. Men det har jeg ikke.